I dag skal vi lære noget om Grundtvig. Måske kender du ham i forvejen, ellers ved du forhåbentlig mere efter filmen. Grundtvig blev født i 1783 i Udby ved Vordingborg. Han var yngste søn af Johan Grundtvig og Cathrine Marie Grundtvig. Grundtvig voksede op med en søster og 3 brødre. Faren Johan var præst, og de voksede op i et strengt kristen ortodoks hjem. Til Grundtvig var 12 år gammel, blev han undervist af sin mor og barnepigen Marlene hjemme i Udby. Herefter blev han sendt til forberedelse til latinskolen hos præsten i Thyregod. Grundtvig kom på latinskolen i Aarhus, og herefter læste han teologi på Københavns Universitet. Grundtvig blev gift 3 gange og blev enkemand af 2 omgange. Han fik i alt 5 børn. I 1818 blev han gift med Lise Blicher, som han fik 3 sønner med. I 1851 giftede han sig med Marie Tofte, som han fik en søn med. Og i 1858 blev han gift med Asta Retz. De fik en datter sammen. Grundtvig var maniodepressiv og oplevede store op- og nedture i sit liv. I 1810 tiltrådte Grundtvig i sit første præsteembede. I sin tiltrædelsesprædiken formåede han dog at angribe den herskende rationalistiske teologi så hårdt, at han først i 1839 nødtvunget igen blev tilbudt et lille pastorat i en hospitalskirke i København. Kirken og menigheden blev i de 33 år Grundtvig var præst der en af de mest opsøgte og indflydelsesrige i Danmark. Sang fyldte rigtig meget, og Grundtvig skrev mindst 1 ny salme til hver søndag. Mennesket er ingen abekat, bestemt til først at efterabe de andre dyr, og siden sig selv til verdens ende. Men han er en mageløs, underfuld skabning, i hvem guddommelige kræfter skal kundgøre, udvikle og klare sig gennem 1000 slægter, skrev Grundtvig. Han mener altså, at et hvert menneske er unikt. Et hvert menneske indeholder noget guddommeligt. Mennesket er særligt i forhold til de andre dyr i verden, og mennesket skal udvikle sig og blive klogere gennem historien. Grundtvig mener, at mennesket er Guds eksperiment. Engang levede vi i enhed med Gud, men efter syndefaldet lever vi adskilt fra ham. Vi lever nu i en forskelsfuld og timedel verden. Derfor kan vi anskue os selv i forhold til historien. Vi kan forsøge at anskue os selv i den historie, vi indgår i. Mennesket søger mening. Vi er et meningssøgende væsen. Et hvert menneske er unikt, mener Grundtvig. Og for at finde det unikke i os selv, må vi være i fællesskab med andre. Kun ved at spejle os i andre, kan vi finde ud af, hvordan vi er forskellige. Fællesskabet kræver kommunikation, og mere specifikt kræver det sprog. Sproget adskiller os fra de andre dyr. Med sproget kan vi skabe begreber om verden. Grundtvig kaldte dette det levende ord. Er lyset for de lærer blot, til ret og galt at stave? Nej, himlen under flere godt, og lys er himlens gave, skrev Grundtvig i sangen Livsoplysning. Han mente, at alle har lige ret til oplysning og læring. Som sagt så han mennesket som et meningssøgende væsen, og han så det som skolens fornemmeste opgave, at hjælpe mennesket undervejs i denne søgning. Og den har aldrig levet, som klog på det er blevet, han først ej havde kær, skrev Grundtvig i Nu skal det åbenbares. Med dette siger han, at læring skal drives af lyst til at lære, og det nytter ikke noget, hvis ikke eleven er interesseret i stoffet. Vi kan stadig lade os inspirere af Grundtvigs tanker i dag. Skolen bør bruges som værktøj til at lære os at elske vores eget liv, ikke blot til at forberede os på et fremtidigt job. Det skal være skolen for livsoplysning. Livet kommer før lyset. Erfaring og læring må hænge sammen. Vi må søge mening, før vi finder den. Og fællesskabet er den afgørende faktor for, at vi hver især kan opbygge vores egen identitet.